Jeg har ikke rigtig nogen religion. Men på en eller anden måde, så er der jo et eller andet inden i mig, der gør, at jeg skal være cykelrytter lige nu. Jeg bliver lokket af min krop til at skulle ud på det yderste. Helt ude i ingenting. Ligesom en narkoman har brug for at få et fix. Jeg skal så tæt på at dø som muligt. Lige nu er der lidt mindre end et år til VM i København, og det VM, det har jeg tænkt mig at vinde. Det bliver så ens liv i hele ungdommen. Jeg har siddet og spist 700 gram isterninger for at sænke min kropstemperatur. Jeg kan slet ikke holde det ud mere. Jeg ser mig slet ikke som cykelrytter mere. Welcome to the World Under 23 Men's Time Trial. Bonjour à tous, soyez les bienvenus. This man is being urged on by the whole of Copenhagen. It's an incredible atmosphere for Rasmus Klein.